Jeg vil gerne fortælle en historie om Anna. Hun er helt vild med Sidney Lee, men det er slet ikke det, historien handler om. Den handler om den strøm, hendes computer bruger, når hun tjekker op på Sidney Lees status på Facebook. Strømmen til Annas computer kommer fra et kulkraftværk, og kullet til det kommer fra Colombia. Når man vil lave en kulmine, skal man først rydde et kæmpe landområde. Det betyder blandt andet, at man må fælde en masse træer, og at alle dyrene, der boede i området, må finde et nyt sted at bo, hvis de kan. Der er også en forfærdelig masse mennesker, der bliver tvunget til at flytte, selvom de har boet der i mange generationer. Hvis menneskerne er heldige, kan de få lov til at arbejde i minen under rigtig dårlige forhold. Arbejderne vil gerne gå sammen og forbedre deres vilkår, men det er umuligt, fordi minechefen ikke kan lide fagforeninger. De gør nemlig, at han tjener færre penge. Så bliver kullet transporteret fra Colombia og om på den anden side af jorden til Danmark. I Danmark bliver kullet fyret af på store kulkraftværker, og det er noget værre svineri, for kul er det fossile brændstof, der udleder allermest CO2. Manden, der er kraftværket, fortæller ikke noget om kullets produktionshistorie eller konsekvenserne for miljøet. Han vil meget hellere snakke om sine vindmøller og grøn energi. Forbrugeren Anna hører dette, og så bliver hun rigtig glad, for hun tror, at hun er grønnere end græs. Men der er noget, hun ikke ved. På grund af de fældede træer, den lange transport af kullene og forureningen fra kraftværket, er verden blevet virkelig varm. Og der er også blevet så tørt, at de stakkels mennesker, der måtte flytte for at gøre plads til kulminen, ikke længere kan dyrke de afgrøder, de plejede. Og hvem ved, måske skal Annas børn bo i husbåd, hvilket jo egentlig er lidt trist, når nu Anna gerne vil være grøn.